Det er jo i hvert fald en bedre start, vi har fået i år end de sidste par år. Så det er en sæson, hvor vi har en god fornemmelse i maven alle sammen. Så det bliver en spændende sæson, tror jeg. Yeah, we got off to a great start this year. It's been great. All the guys on the team have been working so hard, and it's really nice to see everything paying off. Like we all knew that we could have a good team if we worked hard and played as good as we know we could. So to actually see it coming out on the ice and actually getting the wins like we knew we could, it's a great way to start my career here in Denmark. So I've been having a great time. Det er selvfølgelig, som du siger, så er det jo dejligt. Vi har vundet masser af point her i starten, og det er jo mere end hvad vi turde håbe og drømme om, da vi startede, ikke? Men altså, det er jo fantastisk, og fokus, det er jo, altså vi har stadig fokus på hver en kamp ad gangen, ikke? Og så må vi jo tage så meget med, som vi kan. Vi har et godt sammenhold, og vi synes, vi har spillet godt her i starten nu, som tabellen selvfølgelig også viser, at vi har fået nogle gode point, men det hold, der blev sammensat af nogen, som er kommet til Odense for at få lidt mere ansvar, og det synes jeg, folk har taget. Så der er en rigtig god følelse på holdet og en god kemi. Vi kæmper hårdt hele tiden, og det synes jeg også, vi gjorde sidste år, men selvfølgelig, altså, når man får lidt medvind, så er det også sjovere til træning, og så kan det også virke som om, at det går lidt lettere, de små ting, og det går en lille smule hurtigere og så videre. Så det, selvfølgelig alt har en effekt, og når det går godt, så går det selvfølgelig også godt på træning, og så har man det sjovere. Vi fortsætter med at tage en kamp ad gangen selvfølgelig, og være ydmyge omkring, at vi har fået en god start, fordi vi ved jo godt, at træerne vokser ikke ind i himlen, så vi arbejder hårdt på at fortsætte de gode takter, og så at vi havde en Svipser i lørdags, hvor vi mødte et godt hold, men jeg synes alligevel, at vi spillede en fornuftig kamp mod Sønderjyske, så stemningen er intakt. We were all here a month before, working out together and as a team and working hard. We were skating sometimes twice a day and then working out twice a day. So it was really good. The coach had us all working out hard together. So it's good to see each other working hard and have each other's back, and it really helped us become a team to get off to a good start. Jeg har sagt det før, og jeg siger det gerne igen. Det er helt enkelt, det er bredden. Vi har langt større bredde på holdet, end vi havde sidste år. Altså, sidste år havde vi nogle få enkelte, hvor vi tænkte, at det er dem, der skal klare det for os. Nu har vi mange flere strenge at spille på, og det er en fornøjelse, at der er flere spillere, man sådan kan tage, og så kan man bedre koncentrere sig om de enkelte ting, man selv skal.